Jamen, tak fordi jeg må komme her til jeres smukke land. Det er jo fantastisk at være her i Bergen. Vi har været på lidt studiebesøg, mig og mine kollegaer, i går, og er glad for at være med i dag. Jeg hedder Susanne Rieser, og jeg er ergoterapeut og arbejder med projekter med velfærdsteknologi og i høj grad med implementering. Og det håber jeg, I kan få noget ved at høre lidt om, hvordan vi gør. Sådan lige helt kort, hvor jeg vil nå igennem den næste halve time, så vil jeg lige helt kort fortælle noget om baggrunden for velfærdsteknologi i Aarhus Kommune. Og lidt omkring vores satsning på velfærdsteknologi i plejeboliger, sygehjem, tror jeg. Og så den proces, som vi har prøvet at illustrere fra afprøvningsprojekter til implementering. Jeg håber, I forstår, hvad jeg siger. Jeg skal nok forsøge at tage langsomt, ellers må jeg sige til, hvis jeg bliver for ivrig. Lige for at præsentere, Aarhus Kommune ligger cirka midt i Danmark. Der er cirka 320 indbyggere i Aarhus Kommune, og regionen rundt om Aarhus, der er omkring 1,2 millioner borgere. I 2017, så næste år, der er Aarhus udpeget til kulturhovedstad, en lille reklameindslag. Og lige de her år, der oplever vi rigtig mange ændringer. Der er ved at blive bygget et kæmpe supersygehus i Skejby over ved Aarhus. Der bliver bygget en ny bydel på havnen, og der er Generationernes Hus på tegnebrættet, som er et sted, hvor vi sætter børneinstitutioner, ældreinstitutioner, handicapinstitutioner og almindelige boliger ind i samme hus for at få glæde af hinanden. I Aarhus Kommune er det sådan, at vi har 6 magistrater. Jeg sidder i den magistrat, der hedder Sundhed og Omsorg. Og i den magistrat, der har vi en organisation, bare lige helt kort her, med en politisk rådmand og en direktion med en direktør og tre chefer. Og det er dem, der sådan har meget fokus på velfærdsteknologi. Faktisk så går det helt tilbage fra byrådet, som i 2013 vedtog en programerklæring for velfærdsteknologi, at det er noget, vi skal bruge til vores serviceområde, det er noget, borgerne skal have glæde af, og det er noget, vi gerne vil være kendt for ude i verden, og det er jo rigtig glædeligt, at jeg kan brede budskabet her også. Og det betyder, at der bliver gjort nogle investeringer, fordi vi ved også godt, at det er jo ikke noget, man bare sådan lige får, og som vi også har hørt tidligere i dag, man kan ikke bare købe noget teknologi, og så fungerer det. Sådan er det ikke. Og lige for at vende tilbage til den her, vores direktør, som hedder Hosea, I kan se ham deroppe i toppen, han har sådan et mantra. Han siger, kom i gang, prøv det, evaluer, se hvad der sker, lær af erfaringerne, også selvom de er dårlige eller mindre succesfulde. Og så skal vi implementere de gode løsninger. Så afsted. Det er så meget. Vi behøver ikke at vente på, at andre gør en masse erfaringer. Vi skal bare prøve af, og vi skal se, hvad der sker. Og så har vi her vores ledetråd, som er vores strategi. Jeg vil ikke sige så meget om den, men det er noget, som alle medarbejdere i Sundhed og Omsorg har helt inde på ryggraden. At vi holder borgerne væk, at vi er sammen med borgerne, at vi giver al magt til borgerne, at vi slipper medarbejderne fri, og at vi har ledelse med vilje. Det kunne man sige en hel masse om, det vil jeg ikke gøre nu. Det her med velfærdsteknologi, hvad er det, vi gør det for? Det er selvfølgelig for borgerne, de skal have værdi ud af det. Medarbejderne i forhold til deres arbejdsgang, i forhold til arbejdsmiljø, kommunen i forhold til driften, giver det mening, at det er noget, kan vi bruge ressourcerne smartere. Og så også erhvervslivet. Vi har også en forpligtelse til, i forhold til byrådets programerklæring, at erhvervslivet skal have gavn af det her, så vi skal også øge den private vækst. Det er faktisk også et mål. Og der, hvor jeg sidder, det hedder Center for Frihedsteknologi. Vi laver udviklingsprojekter, det vil sige projekter, hvor vi udvikler teknologier, som ikke findes endnu, eller er med til det, eller ændrer på brugen af måske andre teknologier, der er kendt andre steder fra. Vi laver afprøvningsprojekter med færdige produkter. Jeg skal nok komme lidt tilbage til det her. Og vi laver implementering, hvor vi udruller løsninger i en større skala.
så er vi ret meget involveret i CARE-konferencen, som bliver holdt hvert år i april. Og så har vi noget, der hedder DocX, som er et living lab, som lige er åbnet på vores nye havnedel, som er et sted, hvor vi kan udveksle og udvikle produkter sammen med uddannelsesinstitutioner, private virksomheder, medarbejdere og brugergrupper. I Center for Frihedsteknologi, der er vi tværfagligt sammensat. Vi er en del ergoterapeuter, vi er nogle sundhedsteknologiingeniører, sygeplejersker, social- og sundhedsassistent og nogle akademikere af forskellige slags. Bare lige helt kort for at fortælle, hvorfor det er, vi hedder Center for Frihedsteknologi, eller hvor det begreb stammer fra. Så ser I her Svend Erik. Han er beboer i en af vores plejeboliger, og det er en af de plejeboliger, hvor vi har en hel masse forskellige teknologi installeret. Han kom til den her plejebolig og var ret dårlig og havde meget lavt funktionsniveau. Han havde fået nogle blodpropper i hjernen. Han var igennem rehabiliteringsforløb. Og så siger han på et tidspunkt, fordi han egentlig bliver forholdsvis selvhjulpen i den her plejebolig, fordi der er en masse teknologi, blandt andet, så siger han, jamen for mig er det ikke velfærdsteknologi, for mig er det frihedsteknologi. For det giver mig friheden til at gøre det, jeg gerne vil med de vilkår, jeg nu engang har. Og det passer meget godt ind i det værdisæt, som vi egentlig arbejder ud fra i forhold til velfærdsteknologi. Så det har vi taget til os, og det har vi fået lov at bruge som vores navn. Så derfor. Og nu Svend Erik, han bor jo i en af vores plejeboliger. Dem har vi 11 af, hvor der er rigtig meget forskellig velfærdsteknologi. Det er blevet installeret i løbet af de sidste 4-5 år, så det vi startede med er ikke nødvendigvis det samme som det vi har puttet i den seneste plejebolig. Det her det er plejeboliger, som er nybygget eller ombygget. Så det er teknologier, som man kan putte ind, mens man har rå vægge, mens man kan fræse ledninger ind i væggene, og man kan installere ting uden at forstyrre borgere og medarbejdere. I alt så har vi 52 plejeboliger i Aarhus Kommune, så der er et stykke vej endnu, før at alle har det her teknologi. Vi gjorde det i 2013, der havde vi et par af vores praktikanter, studerende til at lave en opsamling på de erfaringer, vi havde gjort på det tidspunkt med plejeboligerne og med teknologierne der. Det er den her grønne sag, og den ligger på vores hjemmeside, hvis I er interesseret i det. På baggrund af de erfaringer, så fik vi så her lige for ganske nylig en rapport færdig, som det Nationale Forskningscenter for Velfærd har lavet, hvor de har evalueret på brugen af velfærdsteknologi i 10 af vores 11 plejeboliger. Den siger noget om, at det, der er vigtigt for, at implementeringen skal lykkes, det er nogle af de ting, som vi også har hørt tidligere i dag. Det her med undervisning, genundervisning, at man er tryg ved, hvad det er for nogle teknologier, man har som medarbejder, og dermed også som borger. Så på baggrund af de erfaringer, vi allerede har gjort i vores plejeboliger, så er der blevet vedtaget at investere helt massivt i velfærdsteknologi i alle de andre plejeboliger. Og derfor er der blevet udvalgt sådan en pakke med 8-10 forskellige teknologier, som vi kan sætte i brug, uden at vi skal ind og fræse i væggene og forstyrre borgerne alt for meget. For de skal blive boende i deres lejlighed, mens den her implementering står på. Og det betyder, at sådan noget som dør- og vinduesautomatik, gardinautomatik, det er ikke det, der giver bedst mening. Det skal være noget, som giver mening både for borgerne og for medarbejderne. Og selvfølgelig også for økonomien og for driften. Og så har vi forsøgt at sætte det lidt på formel. Det er lidt svært, men jeg blev vældig inspireret af, hvad Kjell Arne Røvik
sagde tidligere professoren fra Tromsø, der var mange af de ting, han sagde, som talte lige ind i det, som vi oplever, som vi har erfaret. Og den her model er ikke sådan en endegyldig model, men det er sådan for at illustrere, hvad det er for nogle faser, der kan være i at få en afprøvning til at blive til vellykket implementering. Og noget af det, som vi faktisk ikke startede med at have fokus på, men er blevet opmærksom på siden, og selvfølgelig blevet tvunget til, det er det her med, hvad er potentialet for gevinst? Hvad er det for nogle gevinster, vi får ud af at arbejde med de her teknologier? Og når man har et projekt, jamen, så skal man afdække, hvad potentialet er. Men når man har en implementering, så skal man hente de der gevinster. Fordi ellers så er det, at man fejler, kan man sige. Altså når man ikke de mål, som man har sat sig for. Så vi har prøvet sådan at lave en opdeling her, hvor man kan sige, jamen der er noget idé, hvor vi udvikler nogle, det kan være noget teknologi, det kan også være nogle arbejdsgange. Så tester vi det af, og så skal vi forholde os til, giver det mening at få op i skala, eller skal det stoppe her? Og så først kommer implementeringen, og der er en række ting, som man skal forholde sig til undervejs. Og dem, nu sætter jeg dem lige hurtigt på her. Jeg skal nok dykke ned i dem i et øjeblik. Røvik snakkede også om det her med rundkørslen og bump på vejen i den her rundkørsel. Det passer rigtig godt sammen med nogle af de ting, som vi har sat op her. Det startede som bump på vejen, og noget af det er stadig bump på vejen. Og noget af det er blevet til checklister, så det er ting, vi skal være opmærksom på, og som vi skal tage højde for. Så når vi starter for eksempel et udviklingsprojekt med en teknologi, som ikke findes endnu, eller en teknologi, som er beregnet til noget helt andet, end det vi vil bruge den til, så skal vi allerførst starte med at definere et behov. Hvad er behovet, som den her teknologi er svaret på? Vi har haft lidt tendens til at sige, nej, smart teknologi, den skal vi bruge. Og så kigger vi rundt og siger, hvor giver det mening at bruge den henne? Og det kan også være en måde at gøre det på, men det smarteste er egentlig at sige, det kunne bare være smart, hvis vi kunne gøre et eller andet i den her bøvlede situation. Og så får vi udviklet noget teknologi, som er svaret på det behov. Det er en hel proces i sig selv, kan man sige, den vil jeg ikke gå nærmere ind i nu. Men når vi så har defineret behovet, fundet måske nogle samarbejdspartnere til at hjælpe os med at udvikle det her. Det kunne være i form af et OPI, det står for offentlig-privat innovationssamarbejde. Og så skal vi have lavet nogle forventninger til, hvad en business case kunne være. Hvad får vi ud af det her? Hvad skal vi investere, og hvad får vi tilbage? Vi skal forholde os til, om der er noget med IT-sikkerhed. Det er et af de rigtig store bump, vi har været ude for. Det er det her med, om IT-standarderne de kan snakke sammen, om de kan passe ind i vores sikkerhed. Der er en hel masse sikkerhedssystemer inde i det kommunale IT-system. Og så skal vi også forholde os til allerede nu, om det her det er noget, der kan blive så stort, så vi skal lave et udbud. Fordi så kan vi måske med fordel lave et innovationsudbud, hvor udbuddet faktisk går på at udvikle det her, fordi at teknologien ikke findes endnu. Så der er mange ting, man skal starte med at tage højde for, inden man overhovedet går i gang med noget som helst. Afprøvningsprojekterne, det kan jo enten være det, man så har udviklet sig frem til i den første fase, men det kan også være noget, som allerede er udviklet, og som man mere eller mindre kan gå i gang med at bruge. Og her er der også igen en masse faser, man skal forbi, eller i hvert fald nogle bump, som man forholder sig til. Noget af det, der kan være vigtigt, det er det her med at finde ud af, hvad er det for en målgruppe, vi skal matche den her teknologi med. Det er måske allerede gjort i den her behovsafklaring, men ellers så skal det i hvert fald gøres her. Hvad er evalueringsdesignet? Hvordan vil vi evaluere på det her? Hvad er det for nogle faktorer, vi vil kigge på? Er det borgernes tilfredshed? Er det medarbejdernes arbejdsmiljø? Har de færre sygemeldinger? Bruger de kortere tid? Hvordan er det for driften? Hvordan kan vi effektivisere noget ud fra det her?
Og det skal vi selvfølgelig kunne lægge ind i vores evalueringsdesign, for at vi kan sige noget om det senere hen. Og så skal vi sætte nogle forventninger op til vores business case. Hvad regner vi med, gevinsterne er på den her afprøvning? Og igen IT-sikkerhed og finansiering. Man kan sige her i pilotprojektet, jamen der skal vi måske ud og søge nogle fonde eller nogle puljer, fordi det koster penge at afprøve ting. Så det skal på plads. Så kan vi prøve af, og under afprøvning, der skal vi selvfølgelig registrere noget data, så vi senere kan lave noget evaluering. Vi skal have belyst, hvad det er for nogle arbejdsgange, der er nu, og hvad det er, vi skal ændre for at opnå de her gevinster. Og så er der selvfølgelig en masse tilpasninger og afprøvning, og det kan være over lang tid, for at man kan få det reelle billede. Og den her evaluering, hvad virker for hvem, hvornår og hvordan, den har jeg også hørt tidligere i dag. Og det giver rigtig god mening, fordi man kan ikke bare sige, jamen det virkede her, så virker det også alle de andre steder. Vi er nødt til at beskrive konteksten, for at kunne sige, om det så også, om der er chance for, at det kan virke et andet sted også. Igen business casen, og så perspektiveringen. Og den skal pege hen imod den her skalering. Fordi en ting er, at det virker, og det lykkes i projektet. Men hvis vi implementerer det, hvad er det så for nogle ting, der skal på plads her? Hvad er omfanget? Er det noget, som skal ud i alle plejeboliger? Skal det ud til alle borgere i hjemmeplejen? Er det nogle få? Er det diagnosebestemt? Er det funktionsbestemt? Eller hvem er det? Igen skal business casen tilpasses en ny skala, fordi det vil jo være et andet billede, vi har gang i nu. Og så skal vi have udpeget gevinstejerne. Vi har et eksempel på, at vi kan have noget teknologi eller et hjælpemiddel, som bliver bevilget fra en magistrat eller fra en afdeling til nogle borgere, men de borgere, som får det, den gevinst der er, det er, at de får brug for mindre hjælp. Det er bare en anden kasse, der betaler den hjælp, så derfor så kan man sige, at så bliver der sparet noget i den her kasse, men der er en udgift for den her kasse. Og det er sådan noget træls kommunal tænkning, at der er kasser, der betaler, og hvordan er det nu. Men vi er bare nødt til at tage det med, fordi at hvis den her kasse, der sparer, ikke giver nogen penge tilbage til den kasse, der betaler, så hænger det ikke sammen. Og så siger den her kasse over, jamen det har vi ikke råd til, vores budget er brugt op, så det kan du ikke få. Så det er med at udpege, hvem er det, der får gevinsten, sådan i det kommunale kontekst, men selvfølgelig også i forhold til borgerne og medarbejderne. Og hvordan finansierer vi det, når det skal i drift? Er det stadig nogle puljer, der skal betale det? Skal det hente sig selv hjem i besparelser i den daglige drift, eller hvad? Udbud, indkøb og IT-sikkerhed er stadigvæk rigtig vigtigt at få med i store skala. Det er en masse egentlig lidt kedelige ting det her, fordi det handler om, det er jo teknologierne og borgerne, og få det til at virke og få det til at blive godt. Men det er bare alle de her ting, som vi ikke må glemme, fordi ellers så er det, vi løber panden mod en mur, eller vi oplever, at projektet og implementeringen stopper simpelthen. Så nu er vi her i midten, hvor vi skal tage stilling til, om vi skal skalere. Skal vi op i den store skala, have alle relevante medarbejdere og borgere med, eller skal vi stoppe her? Hvis vi nu går videre og siger, at det her giver god mening at fortsætte med, så kan man sige, så kommer vi til noget af det, som jeg synes er spændende. Fordi så skal vi kigge på, hvordan organiserer vi os omkring det, og faktisk så tænker jeg lidt, at det her er meget nogle af de samme overskrifter, som blev præsenteret tidligere. Hvad er det, der skal til for succesfuld implementering? Og det er jeg jo rigtig glad for. Jeg synes, det passer meget godt sammen. Der er noget omkring organisering, samarbejde, hvad er det for nogle parter, der er involveret, roller og ansvar, og hvordan er ressourcerne tildelt. Og så er der noget om kompetenceudvikling. Organisering og kompetenceudvikling skal jeg nok lige vende lidt tilbage til. Kultur og kommunikation. Hvordan taler vi om teknologierne i vores team? Er det noget godt? Er det noget værre noget? Er det træls? Er det noget, der kommer og tager vores arbejde? Eller hvordan er retorikken omkring det? Og vi skal selvfølgelig kompetenceudvikle både med medarbejderne, med borgerne, pårørende. Og så skal vi have
skal vi give nogle redskaber til at screene, fordi det er jo ikke alle borgere. Vi skal finde ud af, kunne spore os ind på, hvem er det, hvad er det for nogle borgere, der får glæde af lige præcis det her. Og så er der selvfølgelig også nogle ting ved teknologierne, vi skal tage højde for. Det skal jo virke, og det skal være stabilt. Og der kan være nogle tilpasninger for, at det giver mening i den store skala. Og IT-sikkerhed igen. Og så skal vi holde øje med, at de her mål, vi sætter op for gevinstrealiseringen, at den faktisk også bliver fulgt. Så når vi har evalueret i pilotprojektet, så skal vi også sætte de her mål op for, hvad er det så, vi skal hente hjem på sigt over det første halvår, de næste 3 år for eksempel. Sætte nogle mål op, så vi kan se, både man kan sige, dem, der tager beslutninger, dem, der styrer økonomien, men også den enkelte lokale leder skal kunne se, jamen det giver faktisk mening, jeg opnår de mål, der er sat. Og hvis ikke jeg gør, hvad er det så, jeg kan gøre? Skal vi have undervist personalet igen? Har vi det i brug i det omfang, som det skal, for at vi kan få gevinsterne? Så det skal også være sådan et styringsredskab, eller økonomistyring i forhold til, som leder, hvad er det, jeg skal have fokus på, for at få det optimale udbytte. Det her med organisering og ansvarsfordeling, det er vi ved at beskrive for den her store satsning med velfærdsteknologi i alle plejeboligerne. Fordi det er ret vigtigt, har vi fundet frem til, at der simpelthen er lavet man kan kalde det en checkliste eller en drejebog for, hvad er det, den enkelte medarbejders rolle og ansvar er. Den daglige leder har et ansvar for, at det bliver anvendt i det daglige, at der er sat ressourcer af til, at det bliver brugt. Og alle faggrupper har selvfølgelig et ansvar. Og så har vi det, der står VT-koordinator, det står for velfærdsteknologikoordinator. En funktion, som vi har fundet relevant at oprette i de plejeboliger, hvor vi har teknologi, fordi der skal være en ankerperson. I princippet er det lederen, men lederen har rigtig mange andre opgaver også. Så det at have en person, som er ressourceperson, og tovholder på, at tingene bliver fulgt op, at der bliver, at det bliver sat i brug, at der bliver gjort noget ved det, hvis tingene går i stykker, det er lidt vigtigt. Ja. Hvor mange personer forholder en sånn velferdsteknologikoordinator seg til? Hvor mange brukere? Altså et helt hus, så det kommer an på, hvor stort huset er. Det kan være fra 25 til 25 til 80. Ja. Her, i forhold til kompetenceudvikling, så har vi gjort det for de første steder, vi har startet op med den her plejepakke, eller teknologipakke, at vi har forholdt os til, de er nødt til at få nogle ressourcer til at frikøbe en tovholder. Så det er den ene ting, at der bliver frikøbt en person i 3 til 6 måneder, for at starte det op og få det hele til at køre. Vi laver en pjece til borgere og pårørende, hvor vi forklarer, hvad det er for nogle teknologier, hvad det er, de kan, og hvad det er for nogle gevinster, der er ved dem. Og så holder vi sådan en kick-off-dag, hvor vi har frikøbt alt personalet til at være med på samme dag, og simpelthen kommer rundt til workshops ved alle forhandlerne af de her teknologier, som de får i deres hus, for at de får en idé om, hvad det er. De får mulighed for at prøve det af, prøve lidt på egen krop, og efterfølgende udpege superbrugere, så hver eneste teknologi har sin egen superbruger, som den her koordinator selvfølgelig så er overordnet koordinator for. Og efterfølgende, så bliver de undervist mere i dybden. Det jeg gik off, det er mere for at få sådan et indtryk og få et billede af, hvad det er. Og så skal de undervises i dybden med hver eneste teknologi. Og de skal screene borgerne, fordi de her teknologier, de kommer ind der, hvor det giver mening. Det er ikke alle boliger, der får et skyld-tørre-toilet. Det er de borgere, som kan have glæde af det. Og de bliver screenet ud fra nogle screeningsredskaber, som vi har lavet. Og så kører vi det, der hedder Diligent i Danmark, og sikkert også, jeg ved ikke om I har det i Norge, et firma, der hedder iHundly, som er udbyder af nogle hjælpemidler. De har også et undervisningsprogram, som kører 10-12 måneder, og hvor man simpelthen bliver oplært i en ny måde at bruge
hjælpemidlerne og sin krop på en smartere måde simpelthen. Og det bliver lagt ind som en del af den her, som kompetenceløft i den her indsats. Sådan helt generelt omkring kompetenceudvikling, så har vi lavet den her matrix for ligesom at illustrere, at vi har nogle medarbejdere, som har adgang til eller har mulighed for at bruge noget teknologi, og vi har også nogen, som ikke har så meget adgang til det. Vi har nogen, som er rigtig meget motiveret og interesseret i at bruge det, og vi har nogen, som ikke er så motiveret. Så vi har sådan ligesom delt dem op i 4 grupper, sådan lidt groft sagt. Nogen, der rigtig gerne vil og kan, og nogen, der det er de spidskompetente, og man kan sige, at de potentielle ressourcepersoner, det er dem, der rigtig gerne vil, men måske ikke har så meget adgang til det. Og så har vi de røde, som er dem, der gerne skulle bruge det, de har, men som måske ikke helt er klar til det, enten fordi de ikke er trygge ved det, eller mangler undervisning, eller hvad det nu kan være. Så vi har tilpasset kompetenceudvikling til de forskellige målgrupper, sådan, så vi ikke tager alle over en kam. Og noget af det, vi blandt andet har gjort, det er, at vi har udviklet et kursus, som er 3 dage plus studiedag plus opfølgende projektarbejde, som hedder Vild med velfærdsteknologi, og som er for dem, som er vild med velfærdsteknologi. Dem, der gerne vil det, dem, der kan se mening med det, og som gerne vil noget mere med det. Og så er velfærdsteknologi blevet lagt ind som en obligatorisk del af genundervisning af vores pedeller, det tekniske personale. Og vi har vores Kærværk-konferencer, og vi har præsentationsdage, som bliver besøgt ret flittigt. Og netværksgrupper som erfaringsudveksling for både pedeller og ressourcepersoner, og undervisningsdage og samarbejde med sundhedsuddannelser, plejepersonale og sygeplejersker og terapeuter. Og så undervisning af vores praktikvejledere og praktikanter. Og vi oplever sådan en udvikling, der går fra, at velfærdsteknologi, det er forstyrrende, og det hvad skal vi med det, og det er kold teknologi i stedet for varme hænder. Og begynder at komme over til, at vi kan godt se, det er faktisk meget smart i nogle situationer. Og lige det sidste, vi har oplevet, det er i forhold til vores pedeller, som faktisk har sagt, jamen nu er det her, det her teknologi. I er nødt til at lære os, hvordan vi skal bruge det, og hvad vi skal gøre for at få det vedligeholdt. Så der kommer en efterspørgsel, og vi oplever også efterspørgsel fra både plejepersonale og terapeuter på nogle af de her ting, som de har set enten på messer eller på YouTube-videoer eller så videre. Så det rykker sig, og det spreder sig som ringe i vandet, den her efterspørgsel, og ønsket om at bruge det, men bruge det smart. Og det tænker jeg, det vi hele tiden lægger vægt på, det er det her med, at den faglige vinkel, det med at have i hvert fald den sundhedsfaglige vinkel på, at sige, hvad er det for nogle, hvad vurderer vi, hvordan ser vi borgeren, det kliniske blik, det kan vi ikke erstatte med teknologi, men at teknologien skal underbygges af de faglige vurderinger hele tiden og individuel tilpasning. Jeg kan godt lige nå at vise den her. Det er bare sådan en sjov en, vi har fået lavet, fordi noget af det handler om, det er jo også, at man bare prøver. Og skal man have gang i nogle skyld-tørre-toiletter, så kan det ikke nytte noget, man ikke selv har prøvet. Og det er ikke nok, man prøver én gang, fordi måske fik man ikke lige indstillet det rigtigt første gang. Og det er også det samme i forhold til borgerne, men hvis vi ikke kan prøve det på egen krop, så er vi simpelthen nødt til at sige til medarbejderne, ud og prøv. 10 gange mindst. Ja, gentagelse. Teknik kan ikke forandre noget. Det er kun mennesker, der kan. Vi kan bare bruge teknologien på en smart måde, hvis vi er dygtige til det. Tak for nu.